Nu skal vi dividere videre. For vi er nemlig nået til del 2 i mig og Lennarts lille let's play af Tom Clancy's The Division. Vi er nu nået til senere i spillet vores Idris Elba-kopi, som vi lavede i første video. Han er nu blevet buffed til level 20, og vi bliver smidt ind senere i spillet her og møder altså nogle fjender, som er noget mere hardcore, end da vi startede med. Vi har også fået nogle nye evner, og alt det kommer I til at se i videoen, som ja, I kan se lige her. Ja, så er vi som sagt i gang med anden del. Ja. Er vores lille spilgennemgang af The Division. Ja. På Xbox One. En ting, jeg glemte at nævne førhen i ja. Første afsnit, ja. Der er vi som sagt til spillet på Xbox One. Ja. Spiller det på en debug-udgave, så det er en tidlig udgave, så du er velkommen forekommen fejl. Ligesom i min tale lige der. Ja, præcis. Det var en af fejlene. Ja. Det er som et utroligt dårligt. Det skal jeg ikke skyde skylden på mig på for. Nej. Okay. Jeg kan ikke huske, er det dig eller mig, der spiller her? Det kan jeg altså ikke huske. Jeg tror måske nok, det er mig. Ja, det ved jeg ikke. Men ja, men vi er jo... Jeg vil også sige, at vi spiller sammen med to andre. Ja. Vi squad på tre. Det gør vi. Det bliver optaget med en Hauppauke. Hvad er den her? Hauppauke et eller andet... Rocket. Rocket box ting. Ja, præcis. Det er skidesmart. Ja, det er den. Vi er blevet buffet lidt her. I forhold til den sidste video, ja. Som sagt, vi er blevet raised til level 20. Ligesom jeg kan se op i øverst højre hjørne. Præcis. Vi har fået en del flere... Hov, nu får vi det at se. Jo, næsten. At han lukkede døren der, som mange har snakket om. En anden ting, som jeg glemte at nævne i det sidste omgang, det er, at du har et ret stort inventory. Ja. Og du har altså løbende skift alt ud, så hvis du lige pludselig gerne vil have et andet våben, du vil gerne have en anden skill, præcis. Det kan du skifte løbende. Ja. Og det vil sige, at du kan tilpasse din spillestil også, altså hvis du kommer til at spille med nogen, du ikke kender, og de ligesom har, hvis der er en på det hold allerede, som har dine specs, så kan du altså ændre i dine rimelig hurtigt, ja. Og så indtage en anden rolle på holdet. Og det er jo meget fedt. Ja. Noget af det, som vi har fået her, som jeg mener, det er mig, der spiller her. Ja. Welcome to the, hvad står der? Party. Fed fest. Ja, præcis. Men noget af det, som vi har fået her, og som jeg kommer til at bruge en del, det er to gadgets. En er sådan en lille turret-ting, som du kan placere enten på jorden, eller på det cover, du sidder bag. Her der stusser jeg lige lidt over, den mand, der åbenbart er blevet slået ihjel af en mannequin med en økse. Men den turret, den kommer jeg til at bruge en del, og så har jeg også fået noget mobile cover, som jeg også bruger. Og begge de her ting kan enten placeres der, hvor du er. Nu sætter jeg den lige der, for eksempel. Og så skyder den så på fjenderne, men jeg kan også kaste den frem mod fjenderne, hvis jeg holder knappen inde. Det er jo bare to af rigtig mange gadgets, faktisk, der er i det her spil, nu brugte jeg lige noget mobile cover der, for eksempel. Og de her gadgets, de kan altså også moddes. Altså, de har alle sammen ligesom en standard udgave, og så kan du så modde dem, afhængig af, hvad du foretrækker. Den der turret, som jeg satte der, den kunne blandt andet moddes til, at den kunne skyde ild. Og den kunne skyde noget strøm, som lammer fjenderne, der kommer i nærheden af den. Og så tror jeg også, der var en mod, som gjorde, at når den blev skudt i stykker, så eksploderede den og skadede fjender, der var i nærheden. En ting, vi kommer til at se senere, er, at jeg skifter faktisk den skille ud med sådan en lille healing kit, man kan smide. Ja. Og der skifter jeg den så over til et mod, hvor at den noget kan hjælpe med ind i The Dark Zone. Ja. Mod immunitet over for gift. Ja, og her der har vi så noget melee combat, altså noget nærkamp, som virker sådan lidt... Jeg synes faktisk, det virker ret dårligt. Ja. Fordi at du ved, du skal stå og du skal bashe. Hvis det er en, der har meget liv, så skal du bashe sådan 25 gange på ham, før han dør. Ja, præcis. Det synes jeg er ret irriterende. Også sammen med, hvis man sniger sig op bag ved en fjende, så kunne i hvert fald det jeg oplevede, det var, at du kunne ikke du ved, bare stealth til ham ud. Du kunne ikke bare lige række nakken på ham eller knække ham. Man knækker nakken på ham. Præcis. Det er i stedet for, at du nærmest bare straffet for det. Ja, fordi han bare vendte sig om, og så one-shottede han dig med et slag. Det kan faktisk godt være, at det er noget senere. Ja. Og det er igen også sådan lidt det der også med, at fjenderne er lidt bare damage
sponges, altså som vi også har snakket om. Som du skal se der. Ja, præcis. Og det er også lidt det, som jeg sådan lidt, ja, frygter altså, at spare. Hvis jeg nu skulle tage den positive hat på, så synes jeg, det er fedt i den forstand, at de ligesom de differentierer sig fra Call of Duty og alle sådan nogle de der spil. Ja. Hvor det er mere meget sådan Twitch-baseret. Og ja. Ja, ja, men altså det synes jeg jo, det synes jeg også, at der er mange andre shooters på markedet, der gør. Jeg tror bare, det er en meget sådan naturlig udvikling af, altså at det er jo et spil, som skal forestille at foregå i den virkelige verden, og som tager et lidt mere realistisk approach til, ja, til kampe og så videre. Og der, ja, der synes jeg bare, at det her, det er lidt, ja, som jeg også nævnte før, det er lidt mærkeligt for mig, at det er, altså at de skal have så meget damage fjenderne, før de dør. Og det er også lidt det, som jeg sådan frygter også bare ender med at blive lidt endgamet i det her spil. At for at skrue op for udfordringen, så skruer de bare op for fjendernes HP og for hvor meget damage de giver. Ja. Og det er sådan set at det. Og jeg havde måske håbet på, at de højere sværhedsgrads fjender måske ville være nogen, der krævede mere samarbejde, der krævede nogle andre taktikker, der måske skulle stunnes eller flashes eller et eller andet, inden at man ligesom kunne tage dem ned. At det var nogen, der krævede noget mere holdindsats, i stedet for at du bare skal skyde på dem i 3 minutter længere, end du skulle i starten af spillet. Her der ser vi et af de Echoes, man kan finde rundt omkring i byen, som ligesom giver et indtryk af, hvad der ligesom er sket i byen. Og det var sådan umiddelbart, det var ikke mig, der aktiverede det her, så jeg blev sådan lidt forvirret over det og løb lidt rundt, og der var mange stemmer, der ligesom snakker på en gang og sådan noget, så jeg ved ikke, jeg blev sådan lidt, jeg blev ikke helt ramt af det her på den måde, som jeg lidt tror, det er meningen, at man skal blive ramt af det, så jeg synes, det var sådan lidt, ja, men her der ser du så en af de fjender, som vi kommer til at møde senere i spillet. Og hun har været her og har været med til at slå nogle betjente ihjel, virker det til. Men hvis I lader mærke til, da jeg ude i køkkenet der åbnede et køleskab, så fik jeg noget canned food, altså noget dåsemad. Og det kan man måske godt undre sig lidt over, hvad man skal med det. Men tidligere faktisk, da vi spillede det, har vi så ikke med. Men da vi var ude på gaden, kommer der en civil i nød kommer hen. Og da vi så går hen til ham, så står der, you don't have any canned food. Og den ting, jeg så samlede op i det køkken, det er jo så åbenbart noget, man kan give til, hvis du møder en civil i nød på gaden. Og det er jo også meget fedt. Jeg så også sige noget med at skifte cover. Ja, præcis. Som er en af de mere velfungerende ting ved cover-systemet her. At det er meget hurtigt og let at bevæge sig fra cover til cover. Så hvis I skal afslutte den dåsede mad-snak, ja, så får du faktisk belønning om for at gøre det. Okay. Jamen, det giver jo meget god mening. Der får jeg en der skill. Finish up 50 enemies using skills. Ja, det må så være den der turret, jeg har sat, ja, som lige blev skudt i stykker der. Men det er jo, ja. Det er som din krop, der blev skudt i stykker. Ja, præcis. Og ja, det her, det er jo så også et meget, et meget godt eksempel på, hvordan jeg tror, at mange af områderne i spillet ligesom kommer til at være det her med, at du har mange muligheder for at bevæge dig rundt i forskellige kopper og komme op på siden og skyde dine fjender. Og der bliver altså også meget sådan noget verticality i det, med at, ja, at bevæge dig op af og kravle op i stiger og sådan noget. Ja, præcis. Og men, op. Men hvor med alting er, vi har svindet meget det der med bullet sponges og sådan noget. Ja. Men jeg synes stadig, det er sjovt. Ja, det synes jeg også. Altså det er lidt en kritik på en måde, men det er stadig et meget sjovt spil. Mit problem er bare, at jeg føler bare lidt en disconnect mellem det og så den setting her. Men i sig selv er det jo meget sjovt at spille. Altså, det skal der ikke være nogen tvivl om. Men jeg kan også godt se, måske, at det kan blive problematisk i længden. Altså afhængig af, hvordan de her bosses bliver. Altså om det er sådan noget med, at du skal være i en ildkamp
i en halv time og pløk. Lidt som du skulle i Destiny til tider. Men om det sker, det kan du finde ud af, når vi anmelder spillet senere på året. Ja, det er selvfølgelig til marts. Ja, men hvis det ikke er udskudt. Det er også bare det er en frygt, jeg har. Eller en bange anelse. Ja, klar. Ja. Nu her har vi også fået nogle nye våben, og jeg tror også, jeg har customized vores mand lidt siden vi så ham sidst. Han har ikke længere hue på. Nej. Så det er jo også... Ikke au natural. Ja, præcis. Som man ser hans semiskaldede hoved. Lige præcis. Ligesom du har det i virkeligheden. Ja, minder lidt om mit eget, jeg vidste, du ville sige. Bare knap til høje tændinger. Ja, præcis. Ja, det vidste jeg også, du ville sige. Men, og det er jo så også for at vise, at der er altså også lidt, der er også noget customization af din character. Ja. Jeg mener også, at vi fandt nogle... Også nogle nye luftmaske og sådan noget. Ja, og nogle bukser og alt muligt. Ja. Og en anden jakke og sådan nogle ting. Så du kan også godt customize lidt det tøj, som din mand han er på. Ja. Men ellers så har vi jo befriet ham, fyren her. Og så sker der noget andet, som også gør... Og jeg ved godt, og jeg beklager meget, hvis jeg virker meget negativ. Negativt anlagt ved det her spil her, men jeg gruer også bare lidt for det her med, at det bliver meget waves af fjender, du kæmper imod. Altså, at du ligesom kommer til det, vi var ved lige før, og nu kommer vi tilbage og slås der igen. Du kommer til de her arenaer, og så skal du ligesom bekæmpe bølger og bølger og bølger af fjender. Og her kommer der sådan en mini-boss-ting, som skal have afsigt mange skud med vores ellers meget kraftige M60'er der. Jeg tror også, problemet med måden, vi har spillet det på, fordi normalt, når du spiller det, så vil du ikke bare spille hovedmission efter hovedmission efter hovedmission, så vil du også krydre det op med rigtig mange sidemissioner. Ja. Fordi tolket på, hvordan han udviklede, han svarede på, da vi snakkede med ham om det, der fik han til at lyde som om, at den meste af variationen skal du faktisk finde i sidemissionerne. Ja. Og når du ligesom er der, bliver fortabt i hele den her store åbne verden, ja, og bare roamer frit rundt. Ja, præcis. Så det tror jeg egentlig godt kan virke. Ja, jamen det kommer an på, hvordan det er, hvordan det er balanceret, og hvordan det er fordelt ud over spillet, ja. Og hvis du, som du siger, hvis sidemissionerne er mere varieret og byder på nogle andre, hvad kan man sige, måder, altså nogle andre gameplay varianter, så kan det jo godt være et mindre gripe. Men jeg vil allerede altså sige, i den her tid, vi spillede det, jeg blev lidt træt af at høre, replikken. Hvad fanden var det, de blev nødt til? More enemy, eller more hostiles. More hostiles in detected, eller et eller andet. Altså med, at nu, det var en wave, bum, ny wave, skyder du alle dem. More hostiles approaching, et eller andet, bum, og igen en ny wave, altså sådan... Ja, jeg ved ikke. Vi får se, hvor meget det kommer til at gentage sig i det endelige spil, men jeg, altså, ud fra det, vi spillede her, så blev jeg sådan lidt træt af at høre de ord igen og igen og igen. Men altså, ja, der er jo nogen, der ikke har noget imod det, altså. Og det er jo selvfølgelig også fint nok, men det generer bare mig en lille smule. Men det var så anden wave og en mindre boss. Character der. Så nu bevæger vi os ind i elevatoren igen. Lige ved at køre fra vores marker her. Jeg følte også noget, der faktisk tit skete, og som ikke rigtig var meningen, det var, at det var tit mig, der sådan var forrest at trykke på ting og aktivere ting og sådan noget. Og det, jeg ved ikke, om det irriterede de andre lidt, altså deres gameplay. Det gameplay, de ligesom fik optaget, var ikke, at de fik trykket på nogle af knapperne og aktiveret nogle af tingene. Der var jeg måske sådan lidt... Så kan de lære det. Ja, præcis. Så kan de bare være hurtigere. De kunne bare være noget hurtigere fremme. Ja, lige præcis. Der kommer lige dagens sidste ildfight. Ja. Eller i hvert fald noget af den. Præcis. Og det... Ja, bare igen. Jeg kan vende tilbage til det, men jeg synes bare, det der med, at de er altså bullet sponges på den der måde, det gør også bare, at man kan ikke lave de her fede overraskelsesangreb. Som jeg godt kunne tænke mig, at man kunne. Altså du sådan med at... Ja, men jeg tror, jeg er klar den. Men du er tæt på. Ja, men det her med, jeg kunne godt tænke mig, at du kommer til et eller andet rum. Du har din marker, du snakker med. Siger, okay, jeg sigter på ham over hjørnet. Jeg sigter, så den anden siger, jeg sigter på ham, der står der og sådan noget. Og så kan du lave den der
synkroniseret, pap, ja. Pap, lige tre headshots, bum, så har du tre fjender nede, og det kan du ikke. Men så vil du spille Rainbow Six Siege. Det kan man. Eller Ghost Recon eller nogle af de andre Tom Clancy agtige spil. Men det synes jeg bare kunne være fedt også. Vi er ved at lage på M. Ja. Håber vi har nyttet det. Ja, se med næste gang. Det var så det for del 2 af vores lille Let's Play her. Husk at skrive ned under, hvad I synes om spillet, om I synes, det ser godt ud, om det ser skidt ud. Og ja, bare kom med jeres tanker og kommentarer omkring spillet, så ses vi næste gang til del 3. Hej hej.